Her i Munsis verden er der rart og stille. Sæt dig godt til rette, for Munsi har fundet en helt særlig bog frem til dig. Skal vi se, hvad der gemmer sig indeni? I dag skal vi høre historien om Rødhætte. Der var engang en lille sød pige, som alle holdt meget af. Men den, der holdt allermest af hende, var hendes gamle bedstemor. En gang havde bedstemoren syet en lille kappe til pigen i det fineste røde fløjl med en hætte på. Den klædte pigen så godt, at hun aldrig ville gå med andet. Og derfor kaldte alle hende for Rødhætte. En dag sagde hendes mor til hende: "Kom her, lille Rødhætte. Her er et stykke kage og en flaske saft. Det skal du gå ud med til bedstemor. Hun ligger derhjemme, og hun er lidt sløj, så det vil kvikke hende op. Men du skal love mig at gå pænt og ordentligt på stien, og ikke løbe ind i den dybe skov, for så kan du falde og slå flasken i stykker." "Jeg skal nok passe på," lovede Rødhætte og gav sin mor hånden til farvel. Bedstemoren boede helt ude i den store skov, en halv time fra landsbyen. Solen skinnede ned gennem bladene, og fuglene sang så kønt. Rødhætte gik glad afsted med kurven over armen. Lige da hun kom ind i skoven, mødte hun ulven. Rødhætte vidste ikke, at det var et slemt dyr, så hun var slet ikke bange for ham. "Godmorgen, Rødhætte," sagde ulven med sin dybe stemme. "Godmorgen, ulv," sagde hun pænt. "Hvor skal du hen så tidligt?" "Hen til bedstemor." "Hvad har du der i kurven?" "Kage og saft," sagde Rødhætte. "Vi bagte i går, og nu skal bedstemor have noget godt, så hun kan blive rask igen." "Hvor bor din bedstemor da?" Rødhætte spurgte ulven snedigt. "Et godt stykke længere inde i skoven. Hendes hus ligger under de 3 store egetræer," forklarede Rødhætte. Ulven tænkte ved sig selv: "Det er en lækker lille mundfuld. Men jeg må bære mig snedigt ad, så jeg kan få fat i kagen." Så gik han lidt ved siden af Rødhætte og sagde: "Se engang de smukke blomster, der står her rundt omkring. Hvorfor kigger du dig ikke lidt om? Du går jo bare lige ud af stien, som om du skulle i skole, og det er så dejligt herude i skoven." Rødhætte så sig om. Solen dansede mellem træerne, og der stod de fineste blå og gule blomster. "Måske skulle jeg plukke en buket til bedstemor," tænkte hun. "Det er jo tidligt på dagen, jeg kan sagtens nå det." Og så løb hun væk fra stien og ind mellem træerne for at plukke blomster. Men ulven gik lige ud af stien, direkte hen til bedstemorens hus. "Hvem er det?" kaldte bedstemoren indefra. "Det er Rødhætte," sagde ulven og gjorde sin stemme helt fin og lys. "Jeg kommer med kage og saft. Luk mig ind. Tryk bare på dørhåndtaget," sagde bedstemoren. "Jeg er for svag til at stå op." Ulven trykkede på håndtaget, og døren sprang op. Han løb hen til sengen. Bedstemoren blev så forskrækket, at hun hoppede ud af sengen og skyndte sig at gemme sig inde i det store klædeskab. Hun smækkede døren i og låste det indefra. "Kom du bare ud," brummede ulven og kradsede på skabsdøren, men han kunne ikke få den op. "Nå," tænkte ulven, "så venter jeg bare på pigen." Han tog bedstemorens natkjole på, satte hendes natkappe på hovedet og lagde sig i sengen. Han trak dynen helt op til næsen. Lidt efter kom Rødhætte. Hun havde plukket så mange blomster, at hun næsten ikke kunne blære flere. Hun gik hen til sengen og trak forhænget til side. Der lå bedstemoren med kappen trukket helt ned i panden. Hun så lidt mærkelig ud. "Goddag, bedstemor," sagde Rødhætte. Ulven sagde ikke noget, men brummede bare lidt. "Men bedstemor," sagde Rødhætte, "hvorfor har du så store ører?" "Det er for, at jeg bedre kan høre dig," sagde ulven og prøvede at lyde som bedstemor. "Men bedstemor, hvorfor har du så store øjne?" "Det er for, at jeg bedre kan se dig." "Men bedstemor, hvorfor har du så store hænder?" "Det er for, at jeg bedre kan holde om dig." "Men bedstemor," sagde Rødhætte og gik et skridt tilbage. "Hvor har du en forfærdelig stor mund." "Og det er for, at jeg bedre kan spise kagen," råbte ulven.
Han kastede dynen til side og sprang ud af sengen mod Rødhætte. Rødhætte skreg op og løb hen mod døren. Lige i det samme gik døren op. Det var jægeren, der var gået forbi huset. Hvad sker der her, råbte han med sin dybe stemme. Da han så ulven, der løb efter den lille pige, løftede han sit gevær. Men han behøvede slet ikke at skyde. For da ulven så den store, stærke jæger i døren, blev han så bange, at han glemte alt om både kage og pige. Ulven satte i et spring ud gennem det åbne vindue. Han landede i græsset udenfor og løb så stærkt hans ben kunne bære ham, dybt ind i den mørke skov, og kom aldrig nogensinde tilbage igen. Er du okay, lille Rødhætte, spurgte jægeren. Ja, sagde hun, men hvor er bedstemor? Pludselig hørte de bankelyde inde fra det store skab. Jægeren åbnede skabsdøren, og ud kom bedstemoren. Hun var lidt forpustet, men hun levede og havde det godt. Sikke en forskrækkelse, sagde bedstemoren og rettede på sine briller. Rødhætte pakkede kurven ud. De satte sig alle tre ved bordet. Rødhætte, bedstemor og jægeren. De spiste kagen og drak saften, og bedstemoren fik kræfterne tilbage. Næste gang skal jeg nok lade være med at tale med ulven, tænkte Rødhætte, og jeg bliver på stien præcis som mor har sagt. Og så blev det aften i den lille hytte, og alt åndede fred og ro. Det var historien om Rødhætte. Nu lukker vi bogen igen. Husk, at du altid kan finde flere fortællinger her i Moonsis univers. På gensyn.